Så TV-avisen 20.30 passer mig meget bedre. Så er jeg nået alt det, jeg skal nå. Hej, Lene. Det er sgu fint, dog. Og så kan jeg komme til min postbord med min kredtbær, og så kan jeg lige nå til TV-avis. Fra Jylland iler vi videre til Fyn. Jeg synes, det er live i, at TV-avisen flytter til 20.30. Så kan jeg nå at læse godnathistorier. Og selvom vi nogle gange står lige foran, så må ingen tro, at vi har glemt Solskinsøen Bornholm. Jeg synes, det er dejligt, at man flytter TV-avisen til klokken 20.30. Så kan mor og jeg nemlig få lagt ballene i seng, så de kan save. Og så kan vi så sætte os ind og se TV-avisen i ro og fred. På den måde nåede vi så hele landet rundt. Næsten du glemte Christiansø. Husk de nye sendetider på TV-avisen fra den 4. januar. Sammen med sin brudepige er Dame Edna taget til Hollywood, hvor hun til alles begejstring fortsætter med at fornærme sine gæster. Blandt dem, det går ud over i aften, er skuespilleren Burt Reynolds.